kunne redde jorden, hvis en asteroide har kurs mod planeten. Og for at det kan lade sig gøre, ja, så skal vi have et planetforsvar. Og det arbejde, det bidrager Danmark til, sammen med det europæiske rumagentur ESA. Vi tror jo, at dinosaurerne blev udryddet ved en asteroide, der rent faktisk ramte jorden. Så vi vil gerne forberede os på, hvis der nu er en, der kommer lidt for tæt på, det kan være inden for de næste 10.000 år, 10.000 år, vi ved ikke hvornår, så vil vi godt vide noget om, hvordan den er sat sammen, og hvordan vi eventuelt kan afværge det. Den danske satellit her bliver efter planen sendt afsted mod en asteroide omkring 200 millioner kilometer væk senere i dag. Den skal undersøge asteroiden Dimorphos, som allerede har haft besøg fra jorden. For 2 år siden der tonsede NASA et rumfartøj ind i Dimorphos med over 22.000 km i timen. Og det gjorde man for at se, om man kunne ramme en asteroide, og nu kan man altså se nærmere på den. Vi har brug for at tage ud og besøge den for at forstå, hvordan ser dens overflade ud, hvordan ser krateret ud, som blev lavet, og hvordan præcist er kredsløbet ændret. Vi kan godt sige, at det er blevet ændret, men hvor meget og præcis nøjagtigt, så vi kan gøre det igen i fremtiden, hvis vi skal redde vores egen planet for eksempel. Og rumfartøjet skal efter planen sendes afsted lidt før klokken 16 dansk tid fra Kennedy Space Center i Florida. Og herfra der skal den så indhente asteroiden, som lige nu befinder sig mellem Mars og Jupiter. Rejsen tager 2 år, og når rumfartøjet så kommer frem, ja, så bliver den danske satellit sat i kredsløb om asteroiden. Den første danske satellit, der skal i det ydre rum, det er faktisk den første satellit, der skal så langt væk i det hele taget. Okay, så ikke bare dansk? Det er ikke bare dansk, det er stort det her, det er meget, meget langt væk. Og så kan jeg berolige med, at der ikke umiddelbart er nogen risiko for, at en større asteroide rammer os med stor kraft. Tak for det, ikke Simon? Vi skal have et kig på vejret.